og velkommen. Nu vil jeg så teste sådan en Thunder Shot, eller Thunder King, hvad de hedder. Yes, og vi går lige herover. Stille. Skal jeg lige se her. Falde her. Det var så sådan en Thunder King. Men husk at like og abonnere, hvis I har lyst. Og tak fordi I kiggede med. Vi ses.